11 sjove facts om hunde, du ikke kender. 1. Hundehvalpe har 28 tænder, mens voksne hunde har 42. 2. Hundens snude er unik, ligesom menneskers fingeraftryk er. 3. Hunde sveder ikke over hele deres krop, som mennesker gør. De har kun svedkirtler i deres poter. 4. En hunds lugtesans er 40 gange stærkere end menneskers. 5. Der findes en hund, som ikke kan gø. Det er Basenji-hunden. Denne hunderace er kendt for ikke at gø. 6. Hvis du nogensinde har set din hund bevæge sig eller lave lyde, mens den sover, er det sandsynligvis, fordi at den drømmer. 7. Dalmatinere. Disse hunde fødes faktisk helt hvide. Deres pletter begynder først at dukke op, når de er omkring 3-4 uger gamle. 8. Hunde er faktisk lige så kloge som et 2-årigt barn. 9. Den ældste registrerede hund i verden levede helt indtil den var 29 menneskeår. 10. Greyhounds er de hurtigste hunde og kan nå op på en tophastighed på 69 km i timen. 11. Hundehvalpe fødes faktisk døve. Husk at abonnere eller klik på like-knappen.